fanden er min, mand? Det er det ikke. Fuck nu, mand. 4 gang. 5. gang. Ja, det er mig. Ja, det er mig. Kører det? Yes. Er jeg på farten? Jamen, vi er på vej. Vi er på vej til Hasted-Vester. Vi er på vej. Vi er på vej til Hasted-Vester. Kom med fødderne. Fuck, nu har jeg det godt. Du skal da holde på det ret der. Wow! Ja, okay, du kører fedt. Ja? Hvem er det? Det er os. Er det jer? Åbn døren. Hvad så? Hvad så? Hvad er Brian? Hvad så? Fanden, Brian har lige ryddet op. Det er Anders. Nej, Skorpen, det er fra. Hvad er det? Ja, Selina. Jeg kan godt lide den gun. Hvad laver der en gun her? Laver ikke Der noget. skal ikke være en gun her. Må jeg få den igen? På, mand. Okay. Nej, ikke nu. Hvad så? Skorpen. Hej. Skorpion hvad? Ja, Skorpen var. Okay. Kan du ikke pakke på en af de andre? Hvad så? Skal der handles? Yes. Ja, vi skal lige tjekke det først. Tjek det for hvad? Renheden. For renheden. Hvor er du fra? Næstved. Har du handlet før? Jeg kunne have handlet før. Jeg har handlet masser af gange. Så tester du bare det ud af. Hvad så er det i orden? Nej, det er ikke i orden. Det der, det er i orden. Det er ikke i orden, det der. Det er ikke det samme, som jeg har prøvet før. Det er ikke i orden. Det er i orden. Du kan få 45. Altså, Jeg skal have 50.000. du kan få 45, for det der, det er ikke i orden. Tony. Vend lige lidt. Du sagde, at du har 50.000. Jeg har ikke 50.000. Jeg har kun 45.000. Jeg har 45.000 færdig. Det er ikke 50.000 færdig. Jeg har kun 45. Den har kun 45. 50? Jeg har kun 45. Det der 50 værd. Du har kun haft 45, det skider jeg på, men det er 50 værd. Har du 45 på det? Jeg har 45.000. Okay. Og noget papir? Hvad er du gang i? Hvad laver du? Altså, Der er for 45. der er ikke for 45 her. Der er 45 der. 45 i det hele. Giv mig de 45. Der er jo ikke for 45.000. Det er der. Jeg giver dem de 45. Du giver dem de 45, sagde jeg! Der er kraftigt ikke for 45.000 det. Fuck, det er her, mand. Tony. Ja, vi ses.